Verden skal være farvet og stribet. Grønne skal tage sig sammen. Ja. Så er vi nået til 1988, og det er jo et ganske særligt år. Eller man kan også godt sige, at det er sådan et år ligesom alle de andre. Nu er jeg i gang med alle mine forskellige projekter. Jeg laver teater, jeg laver tegnefilm, og jeg rejser rundt i det ydre rum, eller i det indre rum, kunne man også kalde det. Jeg vil prøve at beskrive, hvad det egentlig er, der sker, når man er i sådan nogle kreative processer, som jeg er i, når jeg skaber mine historier. Hvis man kigger ud i verdensrummet, så ser det sådan her ud. Og hvis man kigger ind i en hjerne med et mikroskop, så ser det sådan her ud. Og mærkeligt nok, så ligner de to ting fuldstændig hinanden. Så man kan jo godt sige, at når jeg snakker om, at jeg i min fantasi rejser i verdensrummet, så er det det indre verdensrum, jeg er i. Og der kan jo ske alt muligt. Man kan jo forestille sig hvad som helst. Og når jeg svæver, så er det ligesom om, jeg er i sådan et rum fyldt med kanaler eller et krydsfelt, hvor der kommer alle mulige superstrenge, som mødes her. Og ud af superstrengene, der kommer der informationer eller idéer, eller jeg kan rejse af en superstreng, så kommer jeg til et nyt sted, eller jeg kan rejse i tiden i sådan nogle hop på 12 år. Og hvis jeg rejser for eksempel tilbage til 1976, hvad vil jeg så opleve? Jamen, så vil jeg lande i Galgebakken, hvor jeg ville kunne gå hen, og så vil jeg kunne kigge ind af vinduet, og vil jeg kunne se Gunnar sidde der og arbejde. Og nu ved jeg, at når man rejser i tiden, så skal man være forsigtig. Man må ikke møde sig selv, så derfor skal jeg holde mig væk, hvis jeg opdager, at Gunnar er der. Men hvis han går væk, så kan jeg jo træde ind i hans rum, og jeg kan måske ovenikøbet se på, hvad det er, han sidder og arbejder med, og så kan jeg give ham nogle gode råd, fordi jeg ved, hvordan historien vil blive, for den har jeg jo set. Så kan jeg lige skrive, måske skulle du lige gøre sådan og sådan med den her historie. Og i 76, der sidder han og arbejder med Parakurt nummer 2, og jeg siger til ham, pas på, fordi at din historie er ved at vælte, fordi han har opdaget nogle ting, som er forkerte, så sørg lige for at få styr på din historie, og så kan jeg rejse tilbage i mit indre verdensrum, og jeg kan også træde ud af det, jeg kan træde ind i mig selv, eller jeg kan træde ind af døren i mit liv, hvor jeg sidder og arbejder, og så kan jeg notere alle de her ting, som jeg har samlet op. Så det er sådan en mærkelig indre rejse, man er på, når man skaber og samler op og får forærende idéer. Sådan er det. Og man kan også godt sige, at når man går rundt i verden og ser andre mennesker, hver eneste menneske er jo sådan en fantasi, har jo inde i deres indre en fuldstændig fantastisk verden, der jeg vil ønske, jeg kunne gå ind i og opleve eller dele med dem. Og jeg opfatter alle de her millioner af mennesker, som går rundt, som når jeg møder dem på gaden, så er de jo en slags dør ind til en fantastisk verden. Og verdenshistorien. Hvad sker der? Den kolde krig er stadigvæk i gang, men der sker noget usædvanligt i Sovjetunionen. Gorbachev giver ordre til, at den sovjetiske hær skal trække sig ud af Afghanistan, fordi de har opgivet at vinde deres krig der, som har været en meget, meget blodig og forfærdelig krig, og har kostet mange sovjetiske soldater livet. Så nu, i 1988, der giver Gorbachev ordre til, at den sovjetiske hær skal trække sig ud og overlade Afghanistan til sig selv. Og det starter en kæderække af begivenheder, som fører til noget mange, mange år senere, langt ude i fremtiden, som er meget dramatisk og meget voldsomt. I Østtyskland, i DDR, der er der en ulmende uro. Folket begynder at gøre oprør. De er trætte af socialismen, de er trætte af kommunismen, og de vil have frie valg, de vil have demokrati, så der kommer demonstrationer, og man kan mærke, at
at der er en uro i hele den kommunistiske verden, som med krav om, at nu må den her kommunisme holde op, fordi der er store økonomiske problemer, der er fattigdom, og der er diktaturer, som bestemmer over folk på forskellige og meget ubehagelige måder. Og jeg og min familie, Jette og de to drenge, Mads og Morten, vi var på rejse i sommerferien. Vi var i Ungarn. Vi var kørt igennem Tyskland og ned gennem Østtyskland og var kommet til Ungarn. Og der oplevede vi, hvordan lysten til alt det, som man opfattede som nogle fantastiske goder fra Vesten. Den vestlige musik kunne man pludselig høre, det kunne man have, man ikke kunne før. Og Coca-Cola kunne man købe i barerne, hvilket var noget fantastisk. Så der var tegn på, at nu ville der komme til at ske noget, og der var krav om at få lov at rejse til Vesten. Og man kunne mærke det, når man rejste i landet, at der var en ulmende uro, og man kunne mærke, at noget måtte ske. Selvom det stadigvæk var sådan, at vi havde en helt klar opfattelse af, at tingene ville aldrig ændre sig i det kommunistiske blok. Det kom det jo til, men det vidste vi jo ikke, men man kunne mærke, at der var noget undervejs. Hvordan arbejdede jeg? Jamen, jeg havde gang i mit teater, Gunnars Vilde Teater. Jeg skabte en ny forestilling, som kom til at hedde Mænd tænker aldrig på sex. Og det var en forestilling til unge, fordi det var en forestilling, som handlede om AIDS. På det tidspunkt, der var AIDS'en ved at være et meget, meget stort problem. Den var dukket op som sådan en sygdom, som pludselig i første omgang homoseksuelle mænd fik en meget alvorlig sygdom, og så bredte den sig ellers, og det var en sygdom, man fik, hvis man gik i seng med et andet menneske, så blev den sygdom overført til en, og der var meget stor panik omkring det, og man kan godt sammenligne det lidt med vores situation nu, med coronaen, at angsten for at få den her sygdom, den var meget, meget voldsom. Ikke så voldsom, som det er nu, men alligevel, den var voldsom. Og den eneste måde, man kunne beskytte sig imod den, det var, at man måtte bruge kondomer, når man havde sex med andre mennesker. Og jeg havde lavet en forestilling, som handlede om det. Jeg lavede nok fis og ballade med det. Jeg havde et kæmpestort kondom, jeg skulle demonstrere, hvordan man fik sådan et på. Og I kan se på billederne her, hvordan jeg har fået det sat på sådan en stor stumtjener, og det udviklede sig til en masse gags, hvor jeg blev endte inde i kondomet. Skæg og ballade, men det var alligevel baseret på en alvorlig situation, og det var også en forestilling, som jeg rejste rundt med og havde stor succes med, fordi jeg ligesom lettede trykket og sagde, at vi må kunne tale om det her, og måske også kunne tale om det på en humoristisk måde. Og så havde jeg gang i en meget stor produktion af korte film for Arbejdsmiljøfonden, mine arbejdsmiljøt film. Der er nogle billeder fra de små film her med Hector, som bliver udsat for alt muligt forskelligt. Og man kan også se her, jeg lavede sådan et spil, hvor man kunne spille arbejdsmiljøterne. Og så var det ellers tegnefilm, så jeg havde en hel fabrik siddende og lavede. Jeg lavede 10 små tegnefilm. Det var en produktion, meget stor produktion, som tog rigtig, rigtig lang tid. Og filmene blev senere hen brugt til at fortælle børn og unge om, hvad arbejdsmiljø var for noget. Vi ser lige nogle klip fra nogle af de film.
Og så er der selvfølgelig mine skitser, som produktionen er ikke så voldsom, som den var sidste år, hvor der var 13. Men her er tre skitsebøger, og igen er det jo inspiration, tegninger, idéer, jeg arbejder med. Og jeg finder faktisk her i den her, i den her skitsebog en hel serie af tegninger, som bliver til sådan en lille tegnefilm. Så den har jeg fået filmet og lavet, så nu kommer den. Og det var 1988, endnu et dejligt år.